Senseo. Friskbrygget på minuttet. Godkendt på sekunder. Det er da derfor, vi tør give 30 dages fuld returret. Senseo. Prøv den. Træt af at blive gennemblødt? Water Ranger Xenon er forudopladet om elektronisk trykmåler. Med Aquamaster Precharge System har din Xenon fuld tryk efter kun 3 pump. Water Ranger Xenon indeholder 1300 ml vand og kan skyde op til 10 meter. Nu er det de andre, der bliver gennemblødte. Water Ranger Xenon fås hos Fætter BR og hos Toys R Us. Schulstad lægger noget helt nyt på disken. Nå, brød den sammen. Lise? Far. Har du smagt den nye kernesund? Nej, ikke nu. Hjemme hos os spiser vi det med stor fordøjelse. Det giver maven noget at tykke på. Tykke. Hvad? På. Det er altså ikke min rigtige far. Jeg passer ham bare. Hej, hej. Kernesund giver din mave noget at tykke på. Kernesund er en ny serie fuldkornsbrød fra Schulstad, der både smager og gør godt. Hej, vi er Martin og Ketil. Og her kan du se en af vores nye sange. Farvel, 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 farvel. Farvel, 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 farvel. Vi ses igen i morgen. Vi kommer ned fra oven. Bye, bye, bye. Kommer snart på Zulu og på TV2. Bubber er rejst til det buddhistiske kongerige Bhutan i Himalayas bjerge. Et land, hvor skolesystemet er meget gammeldags. Fantastisk disciplin. Måske en lille smule forhåndet, og så også måske lidt militært. I Bhutan kommer hvert fjerde barn aldrig i skole. Yes! Go, go! I stedet må de blive hjemme og hjælpe til i marken. Yeah. Hey! Det ved, man ikke snakker, når man spiser. Jeg er den eneste, der sidder og kæfter op. Bubber i verden. I aften 21.25 på TV2. Sjoveste fridag, så er det Djurs Sommerland. Mere end 60 forlystelser og masser af nyheder for hele familien. Så er du vokset, mini, mellem, eller lille. Så er det Djurs Sommerland. Yeah. Snart kan du se Martin og Ketil på Zulu og på TV2. Og lad os se, der er en planet derovre. De flyver rundt i et supersmart rumskib og opdager verden for begyndere. Martin og Ketil har også lavet en helt ny stak børnesang, der er lige til at synge med på. Det vil jeg godt, de siger, det er dit barn. Det vil jeg godt, de siger, det er dit barn. Kommer snart på Zulu og på TV2. Følg Tour de France live på din mobiltelefon. Aktiver internet eller tjenester på din mobiltelefon og indtast mobiltv2.dk, så går du ikke glip af noget. tv2.dk. Ud på listefod der. Hvorfor nu boks med de voksne? Lad dem sove der. TV for børn allerede fra 6.30 frem og til 11. Hå, det kan nå! TV2! Så godt! Goddag og velkommen til frokost-tv på TV MidtVest. Vi begynder i erhvervshjørnet, hvor vi genudsender et interview, jeg tidligere har lavet med Per Winther Møller fra fjerkræslagteriet Rose Poultry. Hvad er jeres hovedprodukt? Vores hovedprodukter, det er først og fremmest kyllinger til mange af vores
hjemmemarked, eller vores hjemmemarked, og så vores eksportmarked, både fersk og frossen. Og hvordan sælger I de kyllinger? Er det hele kyllinger, eller er det dele? Eller? Det er hovedsageligt ferskprodukter, som vi sælger. Vi lavede en overtagelse her for 1,5 år siden i Padborg, hvor vi havde en del frossen kyllinger med, men det er vi egentlig ved at fase ud igen, så vi kommer over på fersk kyllinger igen. Laver I sådan nogle færdige menuer også med kylling i?